kortlandmusik. Så er der noget, der endte med mig, Til medarbejdere, vi har en på barsel og en i løntilskud. ja. Er det noget, der Så må du snakke med løndamerne, der ja, lige præcis. de snakker der om ting om? Ja, det ved hun kender alle rangskoder, og hvad man skal gøre, hvornår. Jamen, det var lidt, hvor der er blevet Ja. Så Ja, det har hun tjekket på, ja. og det her, det er sådan lidt som løn, specifikationer og sådan noget. Ja. Men hvis det er nogen, der er fastlønnet, så vil vi bare kontere den på samme måde, som den har været sidste måned. Ja, fordi jeg tror, at konverteringen var samlet. Ja. Så det skal jo bare med her. Så det er langt med det. Altså lige præcis sådan noget med løn, der er det, der ske ændringer i løn af kilometerpenge, men ellers så er bogførende bare på samme måde som sidste måned. Ja, det er meningen, at man ikke kan aflæse regnskabet, der kommer. Ja. Ja. Men er det det. Der har jeg en omjustering her. Nu skal jeg sådan lige konto med. Ja. Og her har jeg også lidt maskiner til det systemet med. Hvad skal jeg sige præcis, det er? Så det er ikke starter her, så er der lige tænkt, der forhold til afvikling, og så skal den her ligesom være en overskrift. Så den skal jo slå den samme. Men den skal ikke være, den står som en deadline som en sum af dem her, de der 45 kroner, ikke? Så der mangler måske noget overskrift hernede under, der er til noget andet, for den anden hører til heroppe. Ja, måske så mangler der en anden overskrift her. Arrangement 1 i alt, tror jeg. Ja, altså, ja, der mangler en her. Der er en arrangement 1 i alt hernede, ikke? Der er 400. Og det er den, der hedder. Jeg tror, der skal stå. Jeg synes, det er nok til DSA. DSA. Ja. Og så skal der stå DSA i alt her, ikke? Jo. Okay, men det kan I godt ændre sig, hvis der Ja, okay. Det kan I gøre lidt tidligere. Ja. Så var den her, der skulle lave lige konto, så det må lige skrive over på konto. Ja, okay. Yes. Nogle regninger på, jeg har der står